Eller de har hovedet om hår. Jeg ved, at damer i hele verden har hår på hovedet. Og at de går meget op i, hvordan det hår sidder. Velkommen til verdenspremieren på dette århundredes mest banebrydende opfindelse. Carmen Curlers! Verdens første elektriske papillon. Altså, hvis sådan en fandtes, ville den revolutionere skønhedsindustrien. Den ville blive verdensberømt. Stream Carmen Curlers op NPO+.